Vidste du, at hver anden dansker og deres partner er utro, og 4 ud af 10 forhold ender i skilsmisse? Det er den højeste rate nogensinde. Vi har snakket med Kasper, som er præst i Sankt Norberts Kirke, og det har vi gjort for at finde ud af hans synspunkter på utroskab og skilsmisse. Der er rigtig mange grunde til, at folk bliver skilt. Og jeg tror ikke, der er sådan en måde, man ligesom kan sige, det er derfor. Men jeg tror måske nogle gange, folk giver lidt for hurtigt op. Fordi det er så nemt at blive skilt i dag. Så vidt jeg ved, så kan man næsten bare gøre det på internettet på borgerservice, og så er man faktisk skilt. Så hvis man oplever lidt modgang, så i stedet for at kæmpe imod og prøve at komme ud af de dårlige tider, så er det måske nemmere bare at give op. Og fordi det er blevet mere velanset i samfundet, det bliver ikke set så meget ned på folk længere, hvis de bliver skilt. Det er mere accepteret, og det var det jo ikke før i tiden. Der blev man virkelig udstødt af samfundet, hvis man blev skilt. Er det okay at blive skilt, hvis ens partner er utro, eller skal man tilgive? Som udgangspunkt synes jeg, at man skal tilgive. Men igen, så skal man også se det i forhold til, hvad er det for nogle proportioner. Hvis det er et dobbeltliv, der har stået på i rigtig mange år, og man rent faktisk lever sådan næsten som 2 forskellige personer, jamen så kan man også godt tale om, at her er der ikke længere den troskab, som man lovede hinanden til, da man blev gift, tror jeg det har. Jeg tror, det har meget store konsekvenser. Jeg tror, det kan have en rigtig stor indflydelse på de kommende generationer. Ikke mindst på den måde, de ser familier på, som værende noget, man næsten bare kan vælge at vrage. Det vil påvirke vores samfund, fordi den måde, vi ser familien på, kommer til at blive anderledes. Vi sætter os selv i centrum, og det bliver sådan en lidt småegoistisk tilgang til livet. Og det tror jeg tit er det, der gør, at vi gør forkerte ting. Ikke kun utroskab, men generelt, at vi sætter os selv i centrum, i stedet for at tænke på de andre mennesker. Vi kommer også ind på noget omkring datingsider. Det er datingsider, som er for gifte mænd og kvinder, der opfordrer en til at have en affære. Og deriblandt har vi valgt at gå i dybden med hjemmesiden Victoria Milan. Er du gift, men savner at føle spænding? Er det længe siden, du har oplevet lidenskab? Savner du nærhed? Prøv victoriamilan.dk. Gør livet levende. Ha' en affære. victoriamilan.dk. Hvad synes du om, at sider som Victoria Milan findes? Er det okay, at man opfordrer til utroskab på den måde? Det synes jeg er lidt skræmmende, fordi det viser jo også, hvordan samfundet netop næsten begynder at se det som noget, der er acceptabelt. Vi er kommet så langt i vores udvikling, at vi ligefrem har datingsider for utroskab. Vi har kontaktet Julie Ane Axel, som arbejder som blogger. Hende har vi fundet gennem Ekstrabladet, som har lavet et interview. Hun fortæller, at hun har været alle hendes kærester utro. Hvordan kan det være, at vi som mennesker er så forskellige? Man får søge komplimenter, og man danser med ham, og han synes, man er lidt interessant. Så bliver han bare sjovere end ham, der er derhjemme, som man skændes med, når man kommer hjem omkring opvasken eller et eller andet. Jeg har været utro flere gange i mit liv. Det startede faktisk, da jeg var helt ung. Og jeg har stort set været alle mine kærester utro. Der har ikke været spænding nok i forholdet, og det har for mig ført til utroskab. At elske hinanden i medgang og modgang, indtil døden og skiller. Hvor meget modgang skal vi finde os? Men der er nogle grænser for, hvad du skal finde dig i. Altså, hvis du får tæsk, for eksempel, af din ægtefælle, det skal du ikke finde dig i. Hvis din ægtefælle misbruger jeres børn, det skal du ikke finde dig i. Der er en masse sådan nogle ting. Men fordi man ikke lige kan enes, eller man er uenig om farven på væggene i stuen, det er ikke helt grund nok til, at man går fra hinanden. Hvordan tror du, det vil se ud om 50 år? Vil antallet af skilsmisser stige? Det håber jeg jo ikke, det vil. Jeg håber tværtimod, det går den anden vej. Men jeg ved det ærligt talt ikke. Jeg kunne godt forestille mig, at det vil blive ved med at stige, fordi det bliver mere almindeligt. Og jeg tror også at næsten, vi kan tale om, at folk begynder at se det som en ret, de har. Altså, jeg har ret til selv at vælge min partner, og derfor har jeg også ret til at blive skilt. Og jeg synes jo også, at vi har ret til selv at vælge vores partner. Enten vil det blive det samme, eller også vil det formentlig stige.